apocalypse. Halløjsa folkens derude på YouTube, og velkommen til kanalen. Det er til Sand 1400 her. Jeg er i gang med noget nyt, eller ikke noget nyt, det er jo et lidt ældre spil jo, kan man sige, Hobbiten. Lego The Hobbit. Men jeg har tænkt mig nu også at begynde at lave lidt mere børnevenlige indhold, udover kun at spille Apex Legends og Fortnite og så videre, hvad jeg skal finde på. Så jeg går også lige og tænker på at måske vil lave en second kanal, som vil indeholde lidt mere børnevenlige spil. Men den her vil stadig være på min hovedkanal, indtil jeg får lavet min second kanal. Men lad os da bare komme i gang med Lego Hobbiten og se, hvad vi ellers skal komme frem til her. Vi tager et nyt spil. Sådan der. Vi skal lige gemme lidt der. Sådan der. Og så er vi klar. Ja, automatisk. Det er fint nok. Så kan vi huske, hvor vi er nået til. Og det her bliver selvfølgelig flere episoder. Det bliver permission, jeg laver en video. Så vi må håbe at se, om jeg kan finde ud af det. Min kære Frodo. Du spurgte engang, om jeg havde fortalt dig alt, der var værd at vide om mine eventyr. Det begyndte for længe siden i et land langt, langt mod øst. Der lå byen Dal. I fred og i overflod. Denne by lå ved porten til Midgårds største kongerige. Erebor. Thrors fæstning, kongen under bjerget. Den mægtigste af dværgfyrsterne. For hans slægt var sikret med en søn og et barnebarn. Alle kom for at hylde ham. Selv elvekongen Thranduil. Jeg håber, jeg udtaler det rigtigt. Nu har jeg trods alt læst bogen, og jeg har også set filmen, så jeg håber, det går. Ja, jeg vil have mere rigdom. Jeg vil have mere skæld. Ah, Frodo. Erebor. Lad os se, hvad vi kan finde ud af her. Okay. Godt så. Denne fæstning dybt inde i bjerget var legendarisk for sin skønhed. Jeg tror bare, vi... vi prøver at finde ud af, hvordan fine vi kommer videre her, så vi kan... smadrer bare alt, hvad vi kan komme i tanke om her. Flyt dig. Jeg hakker. Hvad var det der? Hold nede for at bygge genstanden og fra hoppende Lego-klodser. Ja, det skulle gerne være lige til. Nej. Vi bygger. Bum bum. Er det sammen, der kan det? Kan det? Okay. Fedt. Jeg siger, at jeg skal bruge en hammer. Og ned for at bringe spillet. Okay. Fint nok. Det er lige med at huske det. Har vi ikke nogen udstyr? Rygsæk? Er han der? Åh ja, det er Thrain, der kan det. Bum! Ind med dig. Så åbner porten. Og vi kan komme videre. Går jeg fast alt du fra. Og jeg vil ikke bruge så meget tid på at samle alle de her klodser ind her. Det er sådan noget, jeg kan gøre, når spillet er låst op, kan man sige.
Der er det her med, at når man gennemfører missioner, så bliver det låst op for det, vi kalder for frit spil. Vi skal videre. Vi skal i gang med missionen. Det er det her med mange af de her lidt nyere Lego-titler, der er som sagt, at de åbner jo de her, eller de har lavet de her, du skal i gang med en mission, før du kan, ja, man skal, og hvor skal den så hen? Ah, så kan vi måske kaste den, derop. Flyt jer, drenge, nu kommer der noget voldsomt. Sådan. Ja, ja, så er det åbent. Det er det her med dværge, de kan godt lide med. Dens rigdom lå i jorden. I ædelstenene hugget ud af klippen. I store guldårer, der løb som floder gennem stenene. Har på fornemmelsen, vi skal. Er det ikke der? Kan jeg ikke komme derop? Nej. Må jeg hellere tage ham her. Knald. Bang. Op. Okay. Der er flere, der er kun os. Så skal vi der. Åh, så skal du. Vi skal lige over igen. Hop, hop, hop. Hop med dig. Sådan der. Jeg tror, porten åbner nu. Det gjorde den. Yay, og vi kan komme videre. I smeden, og hvad han hedder, jeg kan ikke huske det. Han har et navn, men lad mig gætte. Porten lukker. Det gjorde han også. Hvad siger den her? Brugbare genstande laves ved armbolden med Lego-skatte fundet ind i Lego-genstande. Okay. Det må være den her. Der er Lego-skat der. Må vi jo lige få hakket lidt her, så vi kan få nogle ting, vi kan arbejde med. Og den der. Er der flere? Lige kig rundt her. Der er også noget der. Dem kan vi også bruge. Okay, det kan han ikke lide. Der har vi flere ædelsten. Der er nogen derovre. Jamen der er noget der. Nej, der var bare klodser. Se, kan vi gøre noget med armbolden her så? Godt, så. Prøv at se, hvad vi har af de her forskellige ting. Bruger vi dem? Og skal jeg bruge 5 guld? Dem har vi ikke fundet nu. Hvor har vi dem henne? Hvor er guld henne?
skal finde den, hvor der er guld i. Det kan vi ikke tåle. Det kan næs. Hvad så med dig? Hvad kan du gøre? Det er vi kommer gennem de her små huller her. Det er rigtigt. Der må være noget der. Og så skal vi trykke på cirkelknappen. Ret mange gange. Hvad gør den så? Hvad sker noget den? Der er guld. Der var guld. Det var det, vi skulle bruge. Der hopper vi bare ned. Bum. Åh, nej, så kan vi lave det sidste, tror jeg. Åh, det må nok sige. Åh, den der. Hvad får vi så ud af det? Vi skal trykke på de her forskellige, okay. Åh, kus. Åh, kus. Åh, cirkel. Kryds, firkant. The skill of the dwarves was unequal. Dværgene var overtruffende smide. De skabte smukke genstande af diamanter, smaragder, rubiner og safirer. Hvordan? Whee! Inden på dem. Vi går da bare den vej. Skal der ikke være det? Hold da op, mand. Der er meget. Nå, hvad siger den her? Midgårds indbygger kan hjælpe dig, hvis du finder de genstande, de har brug for. Når du har fået den genstande, så tryk på cirklen, og du står ved den lysende blå ring. For at give den til mig. Ja, okay. Han skal bruge sådan en der. Den har vi der. Værsgo. Yep, så danser vi lige. Fantastisk. Og hvad gør det? Okay. Så er måske få ham med nu også. Ja. Åh, nej, nej. Slam. Så prøver vi lige igen. Er vi klar? Sådan der. Næsten. Sådan der. Sådan der. Så har jeg fornemmelse, at vi kan bygge en masse sjove ting her. Vi kan bygge et eller andet. Okay. Det fik vi sådan en guld ud af. Og hvad kan vi her? Der er så brugt noget guld. Og hvad skal der mere bruges? Noget træ. Så bruges noget ræb. Har vi ræb? Det tror jeg ikke, vi har. Det må vi lige ud og finde. Der tror jeg, der var ræb der. Ja, den fik vi i hvert fald. Fik vi også noget ræb? Jeg tror, jeg fik nok. Prøv at se igen.
3 skal vi bruge, og den her skal vi komme på 2 af. Så får vi et eller andet der. Færdiggør Lego-byrøvet ved at finde de manglende klodser. Find dem hurtigt nok for at få en stor stenbonus. Godt så. Ja. Skal prøve at se om vi... Hold da, hvad er det, vi bygger? Vi skal jo bruge hjul, det er det noget. Og skal bruge sådan en eller den der. Og så skal vi bruge en ener, det er den der. Og så skal vi bruge den her, det er noget. Og så skal vi bruge sådan en af den der. Hvor jeg skal bruge noget hjul, den der. Og hvad er det for en del, det er den der. Ja, jeg ved ikke, hvad vi bygger den. Det ser spændende ud. Sådan. Og fik vi en ordentlig bonus med klodser. Vi rammer der. Jeg tror, vi rammer perfekt. Yes, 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 yes. Ah, det var så lidt svært. Ever they delve deep down into the dark. De gravede hele tiden dybere ned, mand. Og der var det, det var der, de fandt det. The Arkenstone. Kongesten. Bjergets hjerte. Men Thors begær efter guld var blevet for voldsomt. En sygdom begyndte at sprede sig i ham, og hvor sygdommen trives, vil onde ting følge. Det første de hørte var lyden som af en orkan. Slå larm, Balin. Hvad er det? Drage. Drage! Han var en ildspydende drage oppe fra nord. Eller oppe nordfra. Menneskenes by var intet. For dragerne er et brændende begær efter guld. Smaug, kom. Og det er dragen, der hedder Smaug. Lige bare se. Jeg bruger en plejl som den, som ham der han har, til at gribe fast i guldkrog. Okay. Og når ham der han skal gribe fast i den. Han er bare... Ah, den der. Ah, vi er trykker. Bolle, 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 bolle. Sikker, sikker. Ah, den der. Hold op. Det er en vild drag, den der. Det er en meget vild drag. Jeg kan sætte mig også smadre dem der. Okay. Ej, hvad kan han så? Der skal simpelthen to mand til. Hvad gør vi så? Ja, man skal være der så. Hvad gør vi så?
Sådan. Det er teamwork. Og nu sidder jeg om på hinanden. Han bliver mere og mere sur ham smag der. Ja, okay, vi skal derned, og så skal vi smadre den der også. Og så skal vi garanteret også være to. Vi skal bare fortsætte. Kaster vi det der? Og vi... Sikker. Og jeg var godt fast i den. Og den der. Fik slået noget af ildebrand, der var på trappen i hvert fald. Og den der. Og prøver det. Stram. Og vi fik slukket ildebrand. Jeg tror gerne han vind. Kære smag. Kom ned. Og beder ham velkommen. Wow. De bliver lidt flade, de der kære dværge der, hva'? De bliver lidt mindre, end de er i forvejen. Ja. Jeg må sige, det er en presset situation, de er kommet i, hva'? Den dag var fuld af død og undergang. Skal vi så hen med den? Aha. Der så. Der skal jo være ham der. Og han skal lige trække lidt mere i den. Der. Jeg ved ikke hvad det gjorde. Og så kan han så bygge et eller andet der. Nå, smart. Der bygger han den der. Flygter med kongestenen selvfølgelig. Nu vil jeg helst ikke have smag for fat i den. Bum, skrætter der. Nu vil jeg samle en masse af det her op. Kan jo være, at vi skal smide noget lige om lidt. Det ved man jo aldrig. Samme undskyld, det var ikke min mening. Åh, den er, du skal trække igen. Han trækker. Åh, han vælger den. Åh, den kommer ned nu. Åh, den. Åh, så bygger vi. Det er en bro, vi bygger. Ja. Han er ikke helt glad ham. Vores kære drage her. Nu skal vi have fat i ham her igen. Ja, jeg skal til, dreng. To af os over. Åh, han skal også lige hænge sig i den. Kommer kongen ned. Nej! Siger han, kongen. Ja,
tror, det er en bedre idé at friste. Jeg tror, det skal løbes. Jeg tror bare, vi skal løbe. Smark han lige bag os, det er ikke så sjovt. Jeg ved, om vi når ud ind i tide. Yeah. What? Så er det bare med at løbe, drenge. Erebor gik tabt. Vi nåede ud, sådan. Men kongeriget faldt desværre for dragen. Sådan der. Nå, jo, Thranduil. Løb for livet! Hjælp! Hjælp os! Thranduil ville ikke udsætte sin frænde for dragens fred. Ingen hjælp fra elverfolket den dag. Og heller ikke siden. Den unge dværgprins tilgav det aldrig. Og han glemte det aldrig. Sådan. Så er vi i gang. Banen gennemfører frispil låst op. Og vi har fået Thorin som ung. Og vi har fået Thrain. Og Balin som ung. Og Thror. Kongen. Dørkongen. Armeret dværgeagt har vi også. Har vi flere nye figurer til salg. Spændende. Jeg tror bare ikke lige, vi har nok guldklodser til det nu. Så lige se, hvad effekt vi har guldklodser her. Det kommer selvfølgelig an på, hvad figuren koster. Okay. Ja. Og vi fik jo mange minikits, som det hedder. Fik simpelthen hele 2 minikits. Fantastisk. Du har låst op for nye begivenheder i Midgård. Hold op. Det er lige en del begivenheder, der blev låst op der, hva'? Og banen gennemført fik vi sådan en klods for. Godt så. Jamen, jeg vil sige... tak for den gang. Jeg håber, I vil nyde det, og I vil følge min nye serie med Lego Hobbiten. Der vil selvfølgelig også være alle mulige andre videoer her i den kommende tid. Men videoerne vil ikke komme så hyppigt ud på kanalen, som de plejer. Det er mere, fordi jeg er i gang med noget eksamensopgave, og det skal selvfølgelig passes. Men selvfølgelig vil der stadig komme videoer ud, men det bliver sådan måske en hver anden, hver tredje dag, der kommer 1-2 videoer ud i øjeblikket. Men alligevel så håber jeg, at I stadig vil dele, like videoen. Smid gerne en kommentar dernede. Jeg prøver selvfølgelig at svare så hurtigt som muligt. Og jeg vil også muligvis få lavet en Discord, som har mulighed for at kunne skrive til mig derinde. Og så vil jeg selvfølgelig på svar på spørgsmålene derinde. Jeg er også i gang med at få lavet en Twitter-konto, hvor der vil selvfølgelig komme en masse sjove ting frem på der. Der også er på kanalen selvfølgelig. Så hvis man selvfølgelig vil følge med på Twitter der også, kan man også komme til det. Men det vil som sagt være... noget jeg smider ind på de næste kommende videoer, skal man sidde se ned under i beskrivelsen, om der er kommet både Discord og linket til min Discord, og samt også til min Twitter-konto. Og jeg er også i gang med at muligvis at få lavet en Facebook-konto, så man har mulighed for at kunne følge med inden i den. Og min Facebook-konto vil blive, det vil blive en blanding af ting. Det vil både spændende her, og så måske også lidt af min hverdag, der går med mere, når man skal sidde og optage videoer og lignende. Men med det, der vil jeg sige tak for den gang. Vi ses derude, vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.